Åh, Nana, det var til at få kuldegysninger af det der. 75% ja. Her ved EM på Otilia. Det var mega fedt. Ja. Jeg synes virkelig, jeg havde en super tur. Jeg kunne ikke have gjort meget mere, følte jeg. Og at dommerne så var enige i det, det er jo det, vi træner for hver dag, at få sådan en tur her. Hun virkede til at være virkelig med dig derinde. Hvordan var følelsen? Det var hun også, synes jeg. Virkelig, hun bød sig til, og jeg kunne ligesom, jeg skulle bare bede hende om noget, altså så var hun med på det. Og det var mega fedt at kunne mærke, at jeg kunne sådan ride lidt mere på kort tid og sådan noget i galop. Det er sådan det, jeg har arbejdet på, at kunne få sådan lidt mere, ja, lethed i det. Mm. Så jeg ikke altid skal ride med håndbremsen lidt trukket for at være bange for, at hun ligesom laver nogle fejl. Okay. Og det føler jeg kunne derinde, og jeg kunne stadig komme tilbage i hjørnerne og sådan noget. Ja. Det var mega fedt. Mm. Mega ja, fedt. Og det er jo lidt begrænset, hvor mange starter du har haft på hende, ikke? Jo, det er så. Det, ja, det kan jeg ikke engang huske nu, men det er ikke mange i hvert fald. Og ja, det bliver bare bedre og bedre, jo mere jeg lærer hende at kende, og jeg kan finde de rigtige knapper, og jeg ved, at jeg godt kan bede om noget, og stadig få hende afslappet, når hun skal være afslappet. Ja, så personlig rekord her til EM. Ja, mega godt. Tillykke med det. Tak.